sidder normalt kan være, så er de faktisk ganske små. Her holder der jo flere kortager i kø for at komme ind på Christiansborg. Men hver har en bil, som statsregeringschefen selv sidder i, og så en bil med sikkerhedsfolk. Ja. Og det er sådan set det. Ja. Det er jo ikke de der kæmpe lange kortager, vi ellers nogle gange har set. Og vi hørte jo altså også chefkriminalinspektør Per Larsen tidligere på dagen sige, at vi havde meget, meget, meget lange kortet. I Middelhavet, jeg var lige ved at sige Stillehavet, fordi der er så mange stillehavsøer. Det vil blive ja, det vil blive meget ked af at høre. Og igen, Jerzy Buzek er altså på vej op ad Kongetrappen. Og Jerzy Buzek jo altså værterne for... hvad sker der her? Og så har vi så nogen her, som er kommet ind. Det var ikke helt planlagt, at nogle demonstranter, som var... Det lykkedes nogle aktivister og... lykkedes at komme ind. Jeg nåede ikke at se, hvad der stod på banneret, men de havde i hvert fald et budskab, og de blev meget hurtigt trukket over i hjørnet af Drabantsalen og ind bag den dør, vi ser der. Ja, det er lidt svært at følge med i, hvad der foregår. Ja, Claus Bundgaard. Jeg ved ikke, om Claus Bundgaard, kan vi få ham med? Claus Bundgaard, kan du lige fortælle, hvad det var, der skete? Ja, det var to Greenpeace-aktivister, der på en eller anden måde har, er kommet ind i det her ekstremt afspærrede område. Helt Slotsholmen er spærret, ikke? Hvordan de kom ind. Det er en kæmpe gåde, men de var jo i fint galatøj, men deres tørklæder, som lignede gul silke, det var altså banner, der krævede handling i stedet for snak. Ja, vi ser billederne igen her, der står Politicians Talk, Leaders Act, altså politikere, de taler, ledere handler. Jeg ved godt, det er noget, du næsten skal gætte på, Claus, men man kunne se, at de var klædt pænt på, som om de var gæster, de var i smoking. Der er ikke nogen forlydende om, hvordan det lykkedes dem at komme igennem der. Ej, der skal man næsten være syns, vil jeg sige, og hvordan de kom igennem det her kæmpe sikkerhedsopbud, det vil der blive efterrationaliseret på, efter at det her topmøde på et eller andet tidspunkt er afsluttet. Men det lykkedes dem altså at komme helt ind i hjertet af den største statsbanket nogensinde uden for New York, hvor FN holder til. Det er set med sikkerhedsøjne ikke særlig godt. Og det må man da mildest talt sige, Claus. Kan man forestille sig, at det er nogen, der er blevet akkrediteret en eller anden vej rundt, altså har fået en adgangstilladelse til at komme ind? Ja, det vil jeg gætte på, at det er det, der er tale om. Men det er rent gætteri. Vi har lige set det. Det er meget dramatisk. Men man kan jo sige, når de her kortager... Hvordan det er gået for sig? Man kan sige, når de her kortager kører på den måde, som vi ser her, så kan man jo sådan set flette ind i en gruppe af biler, der ankommer, og ligesom få sendt sig ind. Her er det Etiopiens præsident Meles Zenawi, der er på vej op ad trappen. Fik måske en lettere kaotisk ankomst til Christiansborg Slot. Og Zenawi har været en af hovedtalsmændene i den afrikanske klimadebat, og har også været en af de spillere, som Lars Løkke har forsøgt ligesom at få ind under sine vinger til at få styr på de afrikanske lande. Og her er det Boyko Borisov, som er premierminister i Bulgarien, der ankommer. Han er jo et selv tidligere livvagt, og har været livvagt for sine forgængere, så vidt jeg er orienteret, så han... Og ivrig karateudøver. Faktisk har han været landstræner for det bulgarske karatelandshold. Sing fantastisk ting at vide, altså. Det var da helt utroligt. Og Claus Buhr, hvis jeg lige kan få dig med, du står der hos i et af de fremskudte politicenter. Har du en indikation af, hvad det var, der skete, og hvordan det er sket? Altså, det er Greenpeace, der har slået til, at de har lavet to forskellige aktioner tidligere i dag, blandt andet på Københavns Sø, og så også ude på Færingbygningen, der ligger ude i nærheden af DR-byen. Greenpeace har lagt op til et større antal aktioner her i løbet af det her topmøde, og derfor er det faktisk ikke overraskende, at det er dem, der foretager aktionen inde i Drabantsalen. Men jeg er overrasket over, at de overhovedet er nået så langt, som de er, at de når at komme derind. De burde være blevet stoppet væsentligt før, hvis politiets afspærring og tjek er i orden. Det overrasker mig, at nogen når dertil, hvor de er nået. Jamen, prøv at se, om du kan finde ud af noget, Claus, mens vi altså ser Hillary Clinton på SAS-hotellet bevæge sig formentlig ud mod os, eller ikke vrøvl mod os, men mod Christiansborg. Og der er hun formentlig på vej der. Hvis du altså, Claus Buhr, kunne prøve at komme lidt tættere på, hvad det var, der i virkeligheden skete, der to, så vidt vi kunne se, to Greenpeace-aktivister altså trængte igennem, eller det lykkedes dem på en eller anden måde at komme ind.